Vi runder udsendelsen her af med et kig meget, meget langt tilbage i fortiden. I Frankrig har forskere nemlig fundet et skelet af en mammut, der levede for omkring 200.000 år siden. Og det er noget af en bedrift. Det er nemlig faktisk aldrig rigtig sket før. Desuden har man også fundet et spyd, som mammuten er dræbt med, lavet af neandertalere. Så arkeologerne, de er mildest talt glade. Og med det, tak for nu.